Jeg blev bedt om at spille et par numre, men jeg synes, det er sjovt at bare stå her. Nu skal jeg til at høre 20 minutter med Benjamin Hav, der snakker lort, ikke? Paluga mamme! Paluga mamme! Jeg hader, at vi ikke selv har mulighed for at klippe det her. Du mener, du er den største YouTuber i Danmark, eller hvad? Jeg prøver at skubbe andres grænser. Benjamin, hej. Nå, ja, du reporter i dag, fuck hvor sjovt. Godmorgen. Det er tidligere morgen. Klokken 6 om morgenen. Det er Benjamin Havs YouTube, Danmarks største YouTube. I dag, mine damer og herrer, er kulminationen af 10 års rigtig hårdt arbejde. Vi skal til Simba-prisen. Behind the scenes, front scene, back scene, under scene. Ikke back scene på den måde, Claus. Det kan du glemme. Det er ikke Pornhub, det her. Jeg skal uddele en pris, og vi skal hjem til Søndergaard. Bare ud og se, om vi kan møde nogle af de kendte. Paluga Mamme, måske. Brohave, Morten Mønster, måske. Husk at like og subscribe. Husk at like og subscribe, så kan vi blive ved med at være venner. Så smiler jeg stadig, når vi ses. Derudover, så vil jeg bare sige tak. Hva? Okay, er vi klar? Ja. Godt. Hold kæft, det er sygt. Kæmpe situation. Du kommer simpelthen ud med toilet. Jamen, jeg skulle lige derud. Søndergaard er en kæmpe kapacitet i dansk showbiz. Ungdommens håb kalder de ham. Ungdommens håb. Jeg har også taget hjemmesutteren på. Ja. Det er en kæmpe situation. Og din kone, hustru, er det ikke helt hustru endnu? Nej, men vi kommer der på et eller andet tidspunkt. Det kan være i aften. Og der er en Benny-for. Det er en Jennifer. Det er en Ben Affleck og Jennifer energi. Det er en Bennifer energi. Hvis du vinder begge priser, du er nomineret til, så vil det være, at du går på knæ. Nu skal jeg ikke. Det, der bliver presset. Ja, vi lige startede videoen. Ja. Sådan det. Det er ligesom at være hjemme hos Michael Meyerheim. Der er sådan en showbiz energy. Du er nomineret til 2 priser. Ja. I aften. Ja. Årets streamer. Ja. Den er god. Den er god. Fordi du er. Jeg er streamer. Det er der, han startede på Twitch, hvor han streamer. Mens han spiller computer. Han er en computerdreng. Computerdreng. Men du har fast i hvert fald været 1.000-2.000 mennesker, der kigger med fast, ja. Når du tænder for dit chat. Mm. Hvilket også er ret sygt. Det er sindssygt. Altså, jeg spillede netcafé i gamle dage, hvor der sad måske højst lige 2 og kiggede med. Ja. Og det var fordi, de ghostede. Men streaming, altså, det synes jeg jo er det fedeste. Fordi det er der, hvor man sådan. Altså, når vi laver den her video, så det kan godt være, at folk skriver noget i kommentaren, du ved. Ja. Benjamin, du får grineren. Ja. Men det er bare sådan. Det er som om nogle gange er det ikke sådan helt virkeligt. Nej. Hvor hvis du sidder live, og vi sidder og snakker med dem, der skriver nu, så det er noget andet. Det er noget helt andet. Ja, det er noget helt andet. Det er ligesom en koncert. Men det, du er mest kendt for, får jeg lyst til at sige, det er din YouTube. Ja, det er nok YouTube. Jo, det er jo eksploderet. Du har haft... på et tidspunkt så målte jeg ligesom subs med dig. Vi startede cirka samtidig, føler. Okay. Og så lige pludselig så stak du af, og så tænkte jeg, så gider jeg ikke at måle. Så gider du ikke måle mere. Tal, det er også svært at læse tallene. Ja. Tallene kan godt lyve nogle gange, tænker jeg. Det kan de faktisk. Så den ene pris, det er årets streamer, og den anden pris er årets content creator, som både er Twitch, og det er jo bare content creator. Hvad er content? Det er bare alt. Alt er content. Sidste år tog du... Årets gamer. Årets gamer? Årets gamer. Der er både en årets streamer og en gamer. Ja. Så gamer, det er bare en streamer uden stream. Ja, men altså, årets gamer skal jo også lave et eller andet content omkring at game. Som fan af, hvad hedder det, konglomeratet, som jeg vil kalde dit samlede virke, så vil jeg sige, du er jo altså, basically en formidler. Kombineret med noget businessman, ikke? Ja. Så formidler og business. Og det kunne så være Twitch, det kunne være YouTube, men det kunne være hvad som helst. Men man kan sige, du giver meget til universet, så jeg kan godt forstå, hvis du får meget fedt igen. Det er smukke ord. Altså, det, hører du det der, skat? Du vil gerne efterlade rummet et bedre sted, end da du kom. Nogle går ind i rummet, de forskellige rum, og så tænker de, hvad kan jeg få? Og sådan, men det er som om, du går ind i rummet, og så siger du, hvad kan jeg bidrage med til rummet? Søndergaard. Jeg kalder ham bare Sønder. Jeg kalder ham bare S. Sonny. Nej, jeg kalder ham ikke Sonny. Jeg kalder ham Swoop Swoop. Gæng mening. Det er bare fordi, der er noget med S. Jeg kalder ham Sønder. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad jeg skal kalde Sønder, når vi Søndergaard, når vi ses. Skal jeg give dig en house-tur, eller hvad? Ja. Ja. Det er jo din tur. Det er jo ikke house-tur. Nej, det er min tur. Ja. Hvem har malet det der billede? Er det Hornslet? Nej. Det, der står 8888 og scammer, når det er BOC-ting. Det er jo BOC. Jeg lavede BOC-stream, så fik jeg en til at custom-male
et maleri. Haustur. Vi er på Østerbro. Vi er på Østerbro. Andelslejlighed. Og jeg var også på Østerbro. Ja, det er lækkert. Streamer I nogensinde herudfra? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Især fordi der er også nogen i gården, der nogle gange... Altså hvis vi streamer, så... Ja, vi prøvede engang, så var det en, der fyrede et kanonslag hernede. Hvorfor har I ikke nogen planter herude? Må man ikke? Der er overboende her planter. Ja, det er ikke... Altså, du ved... Jeg sidder meget inde ved min computer, ikke fordi... Og de har en plantekasse? Altså, det, jeg har sagt sådan, det her, det skal du slet ikke snakke med mig om. Nej, det er min kæreste. Der er en fuldstændig årets par-agtig energi derhjemme. Og jeg bliver starstruck, jeg bliver starstruck! Så har vi jo de bedste YouTube-videoer i den... Fodre krokodiller med grise. Yes. Det er den nyeste video. Kæmpe situation. Det er kæmpe fedt. Situation. Det er fedt for mig, at jo, jeg laver bare mest musik jo. Det er jo min primære ting. Og så begyndte jeg at være sådan, jamen, jeg har også brug for at få ting ind i hovedet. Ja. Det var meget ude, og så lidt sammensætning, så det med at få stillet min nysgerrighed. Mm. Og hvor, har I været med i Krokodillesuge? Det har vi ikke. På Falster? Nej, det må jeg sgu blankt kende, det har det, vi. Det skal gøre. Det næste gang. Det skal gøre. Det skal gøre. Og på fjernsynet, der ser de The Croc Video, vores krokodillevideo, som i talende stund har jo, der ud af, der er så mange subs og views, at jeg får lyst til ikke at nævne det, fordi så bliver det en lang aften. Okay. Så har vi indgangen her. Ja. The one and only. Ja, det er knappen. Mute der. Fordi du har valgt ligesom på en eller anden måde ikke at være helt offentlig, men alligevel sådan, der er nogen, der kan regne ud. Og de behøver ikke at være geotracker for at kunne regne ud cirka, hvor du bor henne. Og når jeg siger cirka, mener jeg fuldstændig 100% præcis, hvor du bor. Så det der, det er knappen. Det er knappen. Man trykker der, så kan man ringe på. Det kan man ringe på. Man trykker der, så kan man ikke ringe på. Ja. Men man kan sige, hvis de får adgang til opgangen, så er det GG. Så har vi toilettet. Der har jeg været jo. Ja, der har han været, det der er kommet ud fra. Og så har vi jo... Så er det stream, det er de Kaisenat Room. Kaisenat Room, helt lortet. Ja. Det er sygt. Det er også lidt en rodebunke, men, og det er også lidt sundhedsskadeligt derinde. Måske er det det mest kendte rum i dansk showbiz, ud over TV2-nyhedernes studie. Ja, okay. De battler. Hvad fanden formål er det? Ja, jeg ved godt, det er en... det er sådan nogle her ting. Men det er fedt. Det er fedt. Det gør det mere sådan... Og en dejlig lækker stol her med Miller, ikke? Men det er egentlig her. Så sidder jeg bare her. Sidder og streamer. Snakker lort. Og hvor mange timer gamer du? Gamer du hver dag? Jeg gamer... Nej, ikke altid. Vi gamede meget Counter, og så var jeg Danmarks absolut bedste til det, der hedder Atomic Bomberman. Jeg ved ikke, om du kender det spil. Det er ret pinerende spil. Okay, hvad er det? Det er måske mest legendariske spil af alle, men jeg var også ret god til det, så det er klart, jeg siger det. Klassisk spil også. Det er det der, hvor man placer en bombe. Præcis. Ja, ja. Nå, klassisk. Jeg var formentlig Danmarks bedste. Men det der smuk ved gaming nu for mig, og grunden til, at jeg stadigvæk gamer virkelig meget, det er jo, så sidder jeg og snakker med mine venner. Er det LOL? League of Legends. Mm-hmm. For det er med et spil. Det var også der, hvor jeg lærte Ollie at kende, Casey. Det var også gennem LoL. Det er det, jeg vil. Og hvad er det? Er det et af verdens største spil? Det er, ja. Det er det, jeg lever for. Det har i hvert fald prøvet sådan preach meget, at du kan sagtens have et normalt liv og være gamer. Det er dejligt, den der stereotype om. Altså nu ved jeg godt, nu står der også nogle, du ved, Doritos, ikke? Men du, det er fedt, du ved, det er så fedt. Hvorfor altså, må man ikke spise Doritos? Jamen det er det. Og jeg kan sagtens tage i byen, selvom jeg gamer. Præcis. Og hvis man endelig skulle vælge, så er det bedre at game end at tage i byen. Enig. Jeg har også sådan et ritual, men jeg ved, jeg er afhængig af LOL, når det er, at jeg tager et LOL-game, inden jeg spiser morgenmad. Altså så står jeg op direkte. Men der er også mange, der snakker om at faste som en god ting. Ja, men det synes jeg ikke. Og hvis du har Doritos stående, så er der ikke en så kan man lige lidt, ikke? Men jeg tror måske sådan average, der spiller jeg måske 5 timer om dagen. Men Søndergaard ekspanderede. Søndergaard er en businessman. Han er businessman. Og det er jo businessman. Hvorfor siger man businesswoman? Jamen Søndergaard er en man, så er en businessman. Og der bliver lavet business. Business. Du adskiller lidt for mange andre ved, så leger I et studie, optager 3 basser af gangen og så videre. Det er jo ret sådan entreprenant mindset. Du arbejdede i Føtex og i Telia inden. Så du har altid arbejdet. Altid arbejdet. Altså den der knokle for sit shit. Du er en ung mand stadig, så du har ligesom, så snart det var muligt, virkede som om, har du bare arbejdet. Det var det også. Hvor kommer det der drive fra? Det virker som om, at det der selve væksten og arbejdet med at få noget til at lykkes og sådan noget der, det er en kæmpe motor. Jeg tror faktisk, det kom, altså det var faktisk ikke noget, der kom før jeg startede på YouTube. Fordi der streamede jeg bare på Twitch. Hvor altså YouTube, der var det lidt noget andet, hvor, fordi der var det også sådan, altså, jeg kan godt lide at være mig selv foran kamera, men du ved, alt det der andet kan jeg ikke lide. Nej.
Og så tror jeg bare, jeg hurtigt har bare lyttet til mange podcasts, whatever, eller bare sådan snakket med folk, der har været iværksætter, så har de været sådan, du bliver nødt til at outsource noget. Altså, det er jo sådan rimelig simpelt. Du trykker ikke ind på, med respekt, men man trykker ind på dine videoer for konceptet. Nej, der er ikke noget koncept. Nej, det er for mere. Altså, der står i titlen, æren fucking krokodil eller et eller andet. Folk er røvlig glade. Fuldstændig. De er røvlig glade. Fuldstændig. Men de går ind, og så ved de, okay, nu skal jeg til at høre 20 minutter med Benjamin Hav, der snakker lort. Altså, det er rigtig godt, fordi hvis du kan mestre det der med, at folk trykker ind kun på grund af dig, så kan du give en fuck for, hvad YouTube vil have. Jeg er helt enig. Det klipper vi lige ud, men jeg er enig. Det klipper vi ikke. Men jeg kører dem. Jeg er tourmanager for Søndergaard, eller hvad vi kalder ham. Søndergaard. Nu er vi på vej. Jeg er chauffør. Man kan godt mærke, jeg har kørekort. Er det en statuette? Så får du en statuette. Er det flot? Er det sådan en flot statuette? Ja. Eller... Det er en guld. Den nåede vi ikke at se. Nej, hvor sygt. Det er da virkelig dårligt tænkt af Mark. Det er dårligt. Når Mark har filmet den. Vis B-rollen. Det er pissegodt. Hold kæft for jer. Imens han bare sidder og jappede i min stol. Jeg sagde til Mark. Præcis. Er det gur. Okay, og så er der afterparty på Hive. Ja. Det var en søndag, til folk ikke ved det. Rigtig værre københavner. Står i køen til Ben. Ja, og vi skal ud til operaen. Det synes jeg jo faktisk, man kan sige meget om Simmerprisen. Det er vildt, at de gør det. Der er nogen, der siger, det er børnet og klamt og whatever. Det er ikke mig. Det er ikke mig, der siger det. Det er der nogen, der siger, det handler bare om at tjene penge. Nej, det gør det ikke. Takketale. Har du takketalen klar? Hvad har du tænkt at sige? Takker mig noget? Er du sponsoreret af LOL egentlig? Nej, det er jeg sgu ikke. Er der nogen, der er sponsoreret af LOL? Nej. De er så stort et firma. Det er stort et firma, de er røvlig glade. Men jeg har fået at vide, at jeg skal takke en, der sidder på bagsædet, og jeg kan fortælle, at det er ikke din kære mand. Det er Mark. Du er jo potentielt set årets content creator, og det betyder, at du er den, der har mest forstand på at create content. Det sad jeg faktisk og tænkte over. Det synes jeg er vildt. Hvad vil du tro? Er det fordi folk legit synes, at du er en fantastisk gamer, eller er det din personlighed? 100% personlighed. Ja. Jeg gik jo mere den der sådan, grineren content vibe, i stedet for, nu skal jeg være e-sport atlet. Agtig, ikke? Jo. Men du har aldrig været signet på et e-sports hold? Det har jeg. Det har du? Men ikke nogen hold, du kender. Jeg har lavet en sang med, Top Gun. Ja. En gang. En sang, der hedder Nick & Jay. Og du ved godt, er jeg med i den? Jamen er det det er min klasse. AVI er guilty. Og jeg kan huske, at vi sad og så, da I droppede musikvideoen. Der så vi den, og så var vi sådan, ej, de lavede dansen. I er guilty. Vi har aldrig dårlige dage. Vi er de nye Nick & Jay. Nye Nick & Jay. Se solen nedgang. Vi er de nye Nick & Jay. Det var sygt. Det var sindssygt. Og jeres video blev større end det vores video. Det gjorde den, ja. Bestemt. Meget større, faktisk. Meget større. Men... Jeg tror, det var top 10 musikvideoer i løbet af året, eller noget. Ja, vores var mere sådan noget overhovedet slet ikke på listen. Ja. Vi ankommer til operaen. Godt, nu går vi i kælderen. Så ryger vi på løberen. Vi skal ind og være journalister på Den Røde Løber og tale med alle mulige folk. Så vi bliver nødt til, så vores vej skilles, også mest fordi, at I jo ikke har tid til, jeg har forstået på det hele, som om I gider ikke at blive set med os inde i operen. Og det må jeg så tage på mig. Og vi siger farvel. Vi siger farvel til Søndergaard, men vi siger aldrig farvel, vi siger altid bare på gensyn. Vi siger altid bare på gensyn, når det er Søndergaard. Så skal vi på Den Røde Løber, på den red carpet, the red carpet. Ej, hvad ser du godt ud? Lige noget. Står i kø? Jeg troede ikke, jeg skal bare om bag det. Altså, alle har pladser. Det er den gode gamle Echo Award-situation. Man ved ikke om, der er plads der, ja. Jeg bliver helt forvirret. Nogen vil sige manisk, Mark. Hvem skal man snakke med? Nogen kender man, nogen kender man ikke, men jeg føler, at jeg kender nogen. Vi er kollegaer i dag jo alle sammen. Må jeg stille et spørgsmål? Kæmpe situation. Hvad er dit næste store projekt? Er du gået offentlig med det? Jeg har annonceret, at det sker her i starten af oktober. Ja. Jeg har tre i kalenderen her, men næste den er i oktober. Jeg skal krydse noget. Det er koldt, for der er et element af overlevelse. Det er så meget, jeg har sagt indtil videre. Hvad er dine forventninger til aften? Er du nomineret? Jeg må allerede der skuffe mig selv over, jeg har slet ikke styr på, hvem der er nomineret til hvad. Jeg er så dårlig en reporter ud fra de faktuelle fejl, jeg lancerer.
Nej, for helvede! Gamle venner der. Jeg har mikrofon her, så jeg vil gøre det kort, jo. I skal videre. Der er Ekstrabladet også, og Realityportalen. Jeg har fået at vide, at efterretninger er, at der er gode odds for, at I vinder. Der er gode odds. Der er 20, de har sagt, der er 20% chance. What? Seriøst? Ja. Kæmpe situation også. Ja, hold da op. Det er jo pop-tall-mesteren. Ja. Men vi ses derinde. Jeg skal jo dele prisen ud til jer senere. Vi ses derinde senere. Er det nyt med YouTube? Det er helt nyt. Så du er ny på YouTube? Det er helt nyt. Hvad er din største platform? Fordi jeg føler, TikTok. Jeg har set alt. Det er TikTok. TikTok er det hele. Det er min største. Alt, jeg har set med dig, der føler jeg, vi er helt op på level psyko. Jeg vil meget gerne... vi skal lave et eller andet. Dejligt, ikke? Ja, det synes jeg. Det gør vi. Det gør vi. Og tillykke. Folk er gure. Folk klædt på. Flot på. Flot på. Flot tøj. Det er to varme drenge på tur, og kæft, den er grov, jo. Den er grov. Det er dårligt stil, jeg kom jo først efter, og jeg skal ikke blokke jer, jo. Det gør, og du kan det, jeg i hvert fald bedre kigge henover, kan man sige. Du flokker os ikke. Det er faktisk dårligt. I skal bare skubbe til mig. I har gjort det her mere, end jeg har, tror jeg. Nej, det er også første gang. Er det første gang? Ja. Okay. Måske kan vi lave noget kombineret. Ved, hvem alle er? Nej, ikke alle. Ikke alle. Nogle af dem kender vi godt. Hvad? Altså, I arbejder for Realityportalen? Ja. Er det et fast job, I har? Nej, det var bare lige i dag. Hvordan har I fået job på Realityportalen? Hun arbejder der. Og hvem er hun til jer? Vores mor. Det er jeres mor? Ja. Så jeres mor har fået jer til at arbejde for Realityportalen? Det er sådan en familiefirma, så? Det er godt sige. Det er ligesom Søndergaard. Reporterpigerne fra Realityportalen blandt andet, det var aftens højdepunkt. Fuldstændig vanvittig energi der. Det kunne jeg godt lide. Det kunne jeg mærke, jeg godt kunne lide. Jeg skal give en pris. Jeg skal også give en pris. Ja, hvad skal du give for en pris? Den hovedprisen. Hovedprisen? Årets content creator. Nej. Der har jeg fået at vide, at jeg giver hovedprisen, som er årets iværksætter. Har du også fået et rum op bagved? Ja. Okay, fordi det har vi nemlig. Jamen, har du bagved? Ja. Vi har oppe foran på... Okay. Okay. Vi går ind foran TV2, lige blokker TV2. Ja. Jeg vil sige, du er nok det mest happening menneske i operen i dag. Det går godt, og alle kan godt lide dig. Hvad er sagen i dag? Hvad vil du gerne zoome ind på? Mit mål er, at jeg ved, at der er rigtig mange dobbeltminoriteter som mig selv, som ikke tør at gøre de ting, som de har lyst til. Det, som jeg gør lige nu, er noget, som mange tyrker, araber, bare de mennesker, der hvor jeg kommer fra, de tør ikke at gøre rigtig mange ting, de tør ikke at springe ud. Og ikke fordi man nødvendigvis skal gøre det, men det der med at hvile i sig selv er rigtig, rigtig vigtigt. Sinan er også en kæmpe kapacitet i den showbiz. Jeg prøver at skubbe andres grænser, for at det bliver mere normaliseret. Morten Mønster. Jeg tror aldrig, det skulle komme til den her dag. Det er jo en stor historisk episode på Danmarks største YouTube, er, at jeg møder Morten. Hej. Benjamin. Hej. Ja, du reporter i dag, fucking show. Og jeg skal, uddele pris. Ja. Må vi stille på spørgsmål? Vi har været hjemme hos Søndergaard tidligere i dag. Ja. Der er nomineret jo i en kategori sammen med dig. Alle er enige om, det er dig, der tager den. Nej. Content creator. Og man kan godt mærke, okay, den er god. Der er en gensidig respekt i rummet. Gensidig respekt, og jeg kan lide det. Jeg må ikke stemme, tror jeg. Men hvis jeg måtte stemme, så havde jeg stemt på dig. Åh, mener du det? Jeg har fulgt med i alle tingene. Lejlighedsmakeoveren, hvor der bliver lavet minigolf op på terrassen og alt det der shit der. Det er jo en grov situation, du har kørende. Altså, jo tak, tror jeg. Hvad er det næste? Altså, er det er bare YouTube, eller er det lige pludselig tv-værtskab? Uha. Altså, jeg ved ikke, om jeg vil gå tv-vejen. Jeg har en drøm om at lave spillefilm. Jeg vil rigtig gerne lave spillefilm. Ja. Det er sådan min allerstørste drøm, og hele grunden til, at jeg startede på YouTube, det var, fordi jeg gerne vil lave en juleklænder. Jeg vil gerne være med i en juleklænder. Lyd ved julemanden. Men der kommer måske en spillefilm næste år. Det er jo lige et par millioner og sådan noget der. Der kommer en spillefilm til næste år. Det er breaking. Vi laver breaking på den nu. Jeg synes, den kører vi videre med. Jeg har en stærk fornemmelse af, at vi ses senere på scenen, når jeg overrækker dig årets content creator. Det skal og hvis nu, at jeg ved ikke, hvem der bliver råbt op, det er mig, der råber, men det kan være, at jeg bare råber dit navn lige meget hvad. Tak for dit bidrag til Dansk Showbiz. I lige måde. Det har jeg ikke lyst til at sige til alle mulige folk. Hvis Kasper Drømme kommer der, ham kunne også godt sige til. Jeg slutter med at sige tak. Det er mig, der takker. Jeg får så meget ros, jeg kan godt lide det. Ja, præcis. Så, derfor vi gør det. Ja, det er jeg glad for. Men når det så er sagt, så mener jeg det også.
Lou Living. Lou har sendt engang en kop til mig, hun har i hendes firma. Kæmpe situation. Kæmpe situation. Kæmpe situation. Fornøjelse. Din tilstedeværelse i aften, er du, jeg har ikke så godt styr på det, er du nomineret til Årets Iværksætter? Jeg er nomineret til Årets Iværksætter. Årets Iværksætter? Simpelthen. Det er jo vores ven Jakob Rising, der skal uddele den her pris. Jeg fik af dig en tumbler, har jeg fundet ud af, det hedder, som er en kop, som jeg elsker. Det er min favorite drinking device. Det er jeg glad for. Kæmpe tak for det. Det er mig, der tager. Og tillykke med prisen. Jeg er sikker på, du får den. Ja, jeg tror, du får den. Tak. Kæmpe situation. Hvad satan, godt at se dig. Han er en gadedreng, Kasper. Man kan godt mærke, Kasper, han har... Jeg ved ikke, om han har forhaft en voldsdom. Det tror jeg nu ikke, han har. Men han, man kan godt mærke, skulle det komme til det, skulle det komme til det, så kan han godt give en lige venstre. Jeg kan rigtig godt lide, at jeg kan få lov at sætte en retning og... To dage senere går vi ud og filmer, og så kører vi. Altså, ja. Så synes du, det er grinerne at være ude med Hornslet eller et eller andet. Bare gør vi bare. Så jabber du bare derude af, og så kører vi, ikke? Præcis. Ja, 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 ja. Det er fedt. Altså, kæmpe situation. Gangstyle hedder han fra Aalborg. DJ også i aften. Du åbner helt showet. Ja, men det er en hemmelighed, men når, når det, videoen er ude, så ved de det godt. Og der er ikke hemmeligheder mellem venner, jo. Det er der ikke. Ikke nej, jeg sagt, det siger jeg altid til dig. Det er det første, jeg siger hver gang, jeg møder dig. Du har lige samlet hvad? 1 million kroner ind? Det var de sidste 2 år i streg, der har lavet sådan en indsamlingsstream. Og så første år, der samlede vi 1,2 millioner ind, og så året efter samlede vi sådan cirka 700.000 ind. Sindssygt. Bare på Twitch, ikke? Og jeg er glad for, at du siger vi. Ja, fordi det er os. Jeg var til din koncert sidste år, i november, tror jeg det var, i Kulturkongress. Ja, for helvede. Der var jeg med alle drengene. Det var altså en... Den var god. Den var rigtig god. Var det ikke der, der var juletræ? Der var juletræ og samba i Genève. Altså, det var alt godt blandet fra posen af. Jeg har en kammerat, som har set hver YouTube-video, du har lagt ud. Skud til Thijs. Skud til Thijs. Man kun må sige et ord, og det er jo et ord, så er det komikkarriere. Det er jo diametralt modsatte af mig. Jeg har brugt mange, mange år på at lave min YouTube, og det er stadig, der sker ikke så meget. Det er mærkeligt, men det er ikke mærkeligt. Det er fuldstændig fantastisk. Jeg møder alle de her mennesker for første gang, men det er som om, vi har kendt hinanden hele livet. I adskiller lidt fra alle de andre. Vi har snakket med mange af de andre. I er jo ikke sådan et børnesegment. Nej, vi tager til Tyrkiet på onsdag for fest. Til Alanya? Ja, Istanbul, tror jeg. Istanbul? Ja. For festival. Ja. Vi laver, har du set tømmermænd i Thailand før? Ja. Ja, vi laver tømmermænd i Tyrkiet. Hvem er for den der i hovedet? Altså, der, jeg tror måske, at den vil sidde fedt på dig. Det ligger på Lukas. Paluga mamme! Paluga mamme! Hej, var det sygt. Hej, chef. Er det blevet team nu? Det er før. Jeg har aldrig nogensinde troet, at jeg skulle, den dag skulle komme, hvor jeg skulle møde Paluga Mommy i virkeligheden. Nu, I får en varsel nu. Det er en officiel varsel, I får. Jeg hacker Rising YouTube indenom. Ja! Med Michael Learns to Rock Tag Jakarta. I vinder. Jeg ved, I vinder årets content creator. Så det kan jeg godt sige nu. Så tillykke lige med det. Lige før sagde du Søndergaard. Nej, jeg sagde, jeg var hjemme hos Søndergaard. Jeg ved, man siger det samme til Søndergaard. Så tillykke med det. Jørsholm også. Vores gode ven Jørsholm er der. Hold nu kæft, mamme! Nej! Nogle gange så skal jeg nok ham. Han derfor... smager på mad. Ja. Jeg hader, at vi ikke selv har mulighed for at klippe det her. Kæmpe hold! Du er mange facettet entertainer. Ja. Det vidste jeg ikke til at starte med. Det tror jeg heller ikke alle vidste til at starte med. Er du skuespil uddannet? Nej. Det er du ikke. Mm-hmm. Men du er en dygtig skuespiller. Tusind tak. Skal man bare sige på sådan helt ærlig, er det drømmen ligesom at lave du film og ved siden af, altså laver du skuespil? Jeg har lavet 2 kortfilms, og så har jeg haft nogle biroller her og der. Hvad er målet her næste år? Jeg har fundet ud af, at jeg elsker at lave YouTube. Ja. Jeg har fundet ud af, det troede jeg faktisk ikke. Jeg så det egentlig meget som et springbræt til skuespil. Ja. Men jeg har fundet ud af, at det er meget svært at komme ind i den branche, altså skuespilbranchen. Ja. Og så har jeg egentlig bare fundet i og hviler i, at det er sjovt at lave YouTube. Og det er også fedt, at du snød mig lidt til at starte med. Jeg er ligesom, det med, at jeg føler, at jeg har lært noget om mig selv, da jeg ligesom forstod, hvor bred paletten egentlig er. Og det er fedt. Så det er fedt. Ja. Så tak for det. Det er en efterskoletur. Og jeg er inviteret. For en gang skyld er jeg inviteret. Det er jeres show i aften. Shaz og Mika, det er deres fest. Det er dem, der holder Simba-prisen. I bliver ved med at løfte det her koncept op. Det er meget sådan uselvisk energi. Er det, hvad kommer det af? Altså, er det uselvisk energi? Ja. Det er sådan forældreenergi måske, I bader ud her i Dansk Showbiz. Altså, jeg synes bare, det er fedt at være i operen, når man har mulighed for det. Ikke? Altså, ja. Det er da mega sejt, det er mega smukt. Og, altså, vi er jo content creators, så vi skal have nogle gode billeder. Så hvorfor ikke bare være her? Vi er jo en af Danmarks største content creators, ligesom dig. Ja. Du er den største, ikke? Ja, men jeg har kanalen er den største YouTuber i hvert fald, men der er meget content. Ja, det er rigtigt. Mange slags content. Ja, det er rigtigt. Du mener, du er den største YouTuber i Danmark, eller hvad? Shaz, hun angriber mig. Det er en titel på et helt afsnit, det her. Jeg bliver forsøgt
justitsmyrdet af Chas. Det er ikke mig, det er ikke mig, der siger det. Nå. Men det er tilfældigvis, der er kun en, der kan være det. Ja, men det er fordi, jeg tror, vi får ret meget bedre visninger end dig. Begynder at snakke om views og ting og sager. Jeg bliver fanget som et dårdyr bilygten. Jeg forstår slet ikke, hvorfor man som menneske lige har lyst til at angribe mig, der giver så meget til verden. Egentlig. Altså gør I det? Ja, hvor mange tror, får du om måneden? Vi kan ikke altså mål på tal. Ja. Men, det er jo, men man kan sige, tal er jo bare en variant af det. Skal vi ikke, det er jo det er jeres aften nu, så det skal vi absolut ikke gå ind i. Hvad er planen med det her? Altså, vil det blive her i operen nu, eller er det næste? Hvor er vi henne? Skal vi til udlandet? Det er Spanien. vi ved ikke, om vi vil være i operen næste år. Det kan man jo finde. Det finder vi ud af efter showet. Altså, jeg tror, vi tager lidt et år gangen, fordi det er mere end nok. Vi tager et år gangen, ja. Og så har vi bare sørget for, at bring den ægte energi ind, ikke? Ja. Altså, det skal ikke være for pusset, det skal ikke være for kommercielt, for... Ja, forstår du? Ja, jeg forstår. TV-pusset. Ja. Der skal være noget YouTuber-charme i hele showet, ja. Og i det her semiprisen, vi har lavet. Men de er dejlige mennesker stadig. Ligegyldigt, de kan ikke angribe sig ud af den situation, at jeg synes, de er nogle dejlige mennesker. Så jeg siger, thank you. Det bliver en dejlig aften. Det gør så det. Tak for jeres bidrag. Ja. Til mig personligt, men også til den showbiz som helhed. Tak. Der er jo Jens the Drummer, Danmarks største trommeslager blandt andet. Alle mulige mennesker. Mm. Så jeg vil bare sige tak. Selv tak. Tak og tillykke. Tak. Og så skal vi uddele prisen for årets content creator. Og til at overrække prisen, så skal vi have en meget, meget spændende person på scenen. Det er rigtigt. Det er faktisk den dejligste boy her i byen. Han kalder sig selv for Danmarks største content creator. Velkommen til Benjamin Hav! Nej, stop musikken! Satan. Det var Chasses valg. Det er kontroversielt. Mit navn er Benjamin Hav. Og jeg har startet en YouTube-kanal. De næste 60 minutter udlodder vi 1 million danske kroner imellem nye subscribers på min kanal inde på YouTube. Og en tur på Bones i Vejen med alt betalt. Det er med alt betalt! Meget af mit indhold på min kanal, det kan man jo tjekke, hvis man har lyst, handler om blinde børn. Både blinde børn, der kan se, men også blinde børn, der bare er blinde børn. Tusind tak for jeres nysgerrige blikke. Jeg får at vide, at vi er gået lidt over tid. Men det føles dejligt at stå her. Det må jeg sige. Jeg blev bedt om at spille et par numre. Men jeg synes, det er sjovere bare at stå her. Årets nomineret til årets content creator er... Hvad står der der? Jeg er faktisk ordblind. Hvad står der? Der står Prodigy! Tillykke. Tak for det. Kæmpe tillykke. Tak for det. Sign op den der. Prøv at vi vil gerne sige, det kommer faktisk virkelig meget bag på os, hvis jeg skal være helt ærlig. Fuldstændig fantastisk dag. Og føl mig lidt velkommen, men også lidt ikke velkommen i hele content creation puljen af menneskelighed. Hvad er det? Hvad vil det sige at create content? Hvad vil det sige? Er det bare knus to i agripillers og vent på, hvad der sker? Nej, eller måske, jeg ved det ikke. Sidde nede i solcenter, fuldstændig forventningsfuld, men også lidt forvirret. Jeg ved det ikke. Er det content? Hvor end hjertet vil hen, så skal du lytte, og så skal du være en ven. Åh, helvede, hvor er du dum. Åh, den er god. Nej.